Et af bogens vigtigste temaer, det er det her med kærlighed i allerhøjeste grad selvfølgelig, og fællesskab. De fællesskaber, vi indskriver os i, familien, som en utrolig vigtig gruppe, som man jo vokser op i, og på godt og ondt lever med. Den handler rigtig meget om relationerne i den her familie. Kvinden Susanne, hun bliver tvunget til at stille sig selv spørgsmålene, hvilken mor har jeg været for min datter? Hvilken datter har jeg været for min egen mor, og i allerhøjeste grad også, hvilken hustru har jeg været for min mand? Og hvad er det for en familie, jeg har levet i, og på hvilke vilkår? For kærligheden skal jo gerne være sådan et sted, hvor, hvor man er gavmild med den, hvor der er frihed, og hvor man er åbne, tillidsfulde, lojale osv. Men det kan også godt blive en lidt... man kan risikere, at det også kan det her fællesskab eller den her familie, kærligheden kan blive... bliver ikke som et fængsel, men kan blive for kompakt og for begrænsende for ens sådan personlige udfoldelse, hvis man kan sige det på den måde. Og det handler romanen i allerhøjeste grad om, hvordan Susanne hun bliver tvunget til at se på sig selv i et nyt lys, tage hele sit liv op til tage det hele sit liv frem og se på det med andre briller. Og hun bliver også tvunget til at se tilbage mod en opvækst, som hun har ret mange gode grunde til egentlig at have fortrængt gennem årene. Romanen handler rigtig meget om ægteskabet som en konstruktion, og den stiller lidt spørgsmålstegn ved den her sådan meget romantiske forestilling, som de fleste af os har om kærligheden, om ægteskabet, om det med at være sammen med et menneske for hele livet, og hvor svært det egentlig kan være. Der er stadigvæk næsten halvdelen af alle danske ægteskaber, der ender i skilsmisse, og en af hovedårsagerne, det er stadigvæk utroskab, og som titlen jo antyder, handler romanen jo også i høj grad om den her forestilling om, at der har været en elskerinde inde og ødelægge ved det her ægteskab. Så romanen handler også om alternative måder at være i et ægteskab på, at være gavmild med kærligheden, om tilgivelse og forsoning. Et af hovedsporene i romanen er også det her om erindringer og den måde, vi husker os selv på. Susanne starter på et kursus i erindringsskrivning i forbindelse med romanen, fordi hun er overbevist om, at en af de andre kursister må være den her elskerinde. Men i løbet af det her kursus bliver hun også selv meget mere opmærksom på, hvor meget hendes egne erindringer betyder for hende. Og det her, jeg har synes, det har været utroligt interessant, det her med erindringer og hukommelsen, og hvor meget den betyder for vores egen identitet. Hvordan vi egentlig ubevidst måske strukturerer vores liv på i erindringer og egentlig er historiefortællere, uden rigtig at tænke over det. Vi har en tendens til sådan at inddele vores liv i begyndelse, i midte og i slutning, til at lede efter en rød tråd, til at fortælle de her sammenhængende historier om, hvem vi er, hvilket liv vi har levet. Og vi har også en tendens til at trække nogle særlige minder frem tit, som vi genfortæller igen og igen, og som jo kommer til at skifte lidt karakter efterhånden, som de bliver genfortalt. Jeg fandt også ud af i forbindelse med skrivningen af romanen og undervisning på de kurser, jeg selv har undervist i erindringsskrivning, at man har en tendens til at tildele sig selv specielle forskellige roller. Det kan for eksempel være offerrollen, så den her en særlig erindring kommer til at fremstå som en tragedie nærmest. Eller man farver en særlig erindring særlig lyserød, og så bliver det lidt det her helteepos, hvor man måske også får en lidt anden rolle, end man havde oprindeligt. Og i det hele taget det her med, hvordan virkeligheden og erindringerne, hvor stor forskel der kan være på dem, og hvor subjektivt det egentlig er, har interesseret mig i høj grad, og det er det, der spiller ind i romanen, at Susanne jo finder ud af, at den version, hun har haft af sig selv, den historie, hun har fortalt om sig selv, om sit ægteskab, om sit liv, den holder ikke vand. Ja, så den handler om det her ældre ægtepar, der tror, de kender hinanden og ved, hvem de er. Den handler om en kvinde, der er desperat for at fastholde det her billede, hun har af sig selv, sin mand, af ægteskabet, af kærligheden, og hun holder desperat fat i det her billede til allersidste sekund næsten. Fordi det er så utrolig stor betydning for identiteten, altså uden hukommelse og erindring, ingen identitet, så vil venner og familie jo være blanke ansigter og mærkedage, fødselsdage, hvis vi ikke husker, hvad de betød, så ville de jo lige præcis være meningsløse. Så de to ting hænger bare utrolig meget sammen, og jeg er også blevet bevidst om, hvordan jeg jo selv har min egen version af virkeligheden og af min historie som datter, eller som den... Jeg har tre søstre, så vi har jo fire forskellige definitioner af vores opvækst og af vores barndom.
ikke nødvendigvis fire forskellige versioner, undskyld, forkerte versioner, men fire vidt forskellige versioner, også af de samme minder, som vi jo har set på meget forskellige måder. Og det den her, historiefortælling, vi er i gang med hele tiden som mennesker, interesserer mig meget.